velkommen til motorkontoret. I dag skal vi prøve vinkelsliber. Jeg har nemlig... Vi skal jamføre. Vi skal sammenligne. Ja. Okay. Jeg har, kan man sige jamføre? Nej, det tror jeg ikke. Man siger sammenligne. Sammenligne. Ah. Men det er også lige meget, hvad man siger. Ja. Vi skal i hvert fald sammenligne de her to labaner. Der har en Milwaukee, og den skil. Den her model hedder 3930. Den der hedder FSAG 125X. Jeg har betalt den her maskine af min, ud af min egen lomme. Eller det er så ud af din lomme, eller vores lomme. Og den var dyr. Nu har jeg kun priserne på svensker. Så det må I selv finde ud af, hvad det koster på dansker. Men på svensk, i svenske penge, så koster den der maskine 3.384 kroner. Den der koster 1.295. Det er altså 2.000 kroner billigere for den. Når vi lige snakker priser, kan vi lige godt tage det også. Batteriet på den her koster 1.800 kroner i Sverige. Den koster 900. Okay. Og det er så ikke det batteri, for det her er 5 volt. Det, der koster 900, det er 4 volt. Nej, ikke 4 volt, det er 4 ampere. Det her er en 20 volts batteri, og det er et 18. Det vil sige, det er nok egentlig kun 18, men det er lige meget. Det virker jo, det er det, der er det vigtige. De her to maskiner, de ligner godt nok hinanden rimelig meget. Og det er faktisk lidt derfor, jeg er kommet til at tænke på dem her. Fordi at jeg er jo sådan lidt Milwaukee frelst, eller hvad man kan sige. Jeg kan rigtig godt lide Milwaukee. Det er kvalitet. Når man køber noget, så virker det altid. Der er aldrig noget ballade med dem. Problemet bare, det er, at det er en lille smule peberet. Det er dyrt, så. Men det er godt. Skil har jeg altid haft indtryk af, er lidt sådan lidt, den skal lige hives hjem, ikke? Altså sådan en, eller trækkes hjem, som man siger. Men skat, hvis du lige kort gider, undskyld, jeg er så has forresten. Har jeg sagt det? Nej, det har jeg ikke sagt. Nej. Nej, men jeg haser. Jeg er stadigvæk for kø. Det er lige meget. Skat, hvis du lige kort redegør for Skils historie, så kan jeg lige trække vejret imens. Jeg kan ingenting om Skils historie. Nej. Og det kan jeg lige så godt sige dig, det kan jeg heller ikke. Jeg troede faktisk, Skil var noget billig bras, ærligt talt. Det har jeg bare fået indtryk af, at Skil har prøvet at kopiere Milwaukee, for at det skal ligne så meget som muligt, men at det er en billig Kina-kopi. Men det er det ikke. Det er mig, der er forkert. Det er faktisk Skil i Sverige, nej i Sverige, i USA, der kalder man en bordrundsav. Det kalder man for en skillsaw. Og det vidste jeg godt, men jeg vidste ikke hvorfor. Det er fordi, det er skil, der er opfundet af rundsav. Det vidste jeg ikke. Vidste du det? Nej. Hvor skulle vi vide det fra? Det kan man ikke vide. Nå. Men spørgsmålet er altså, det vil så sige, at det her er et ungdommeligt mærke. Altså i forhold til det, det her mærke har mange flere år på banen. Men jeg tror, at skil har haft lidt sådan en down-periode på en 50-60 år, hvor de ikke rigtig har lavet nogle gode håndmaskiner. Men det skal jeg så love for, at de kommer efter. Fordi det her, det duer bare. Og jeg får ikke en krone for at sige, at det duer. Jeg får heller ikke en krone for at sige, at den duer her. Det er simpelthen bare fordi, at jeg ringede til Skil og spurgte, må jeg få lov at teste den her? Fordi jeg har Milwaukee's modsvarende. Kunne jeg få lov at teste sådan en laban der, og se hvad den går for? Det kunne jeg godt. Så de har sendt sådan en til mig. Jeg har ikke betalt noget for den. Men jeg skal så også sende den tilbage igen. Den her har jeg så til gengæld betalt for. Det irriterer mig grænseløst lige øjeblikket, faktisk. Okay. Det er jo lignende maskiner. Og de har cirka de samme præstanter. Eller de samme facts. Eller hvad det nu hedder. Specification. De er begge to børstløse. Hvad det nu betyder. Det er et eller andet med noget kul eller et eller andet. De har 8.500 omdrejninger per minut, der er de begge to. Den her vejer 1.900, den her vejer 2.100. Og det er ikke noget, jeg har læst mig til. Det er noget, jeg har vejet mig til. Altså ikke mig, men maskinen. Fordi at jeg stoler ikke på det der, som står på sådan nogle hjemmesider. Spindelen, den der inde i, den er 14 mm, det er på begge to. Skiven er 125, det er også på begge to. Lydniveauen, jeg har sådan en lydmåler. Så jeg har ikke gået på det, de har skrevet på hjemmesiden, men det stemmer nok faktisk meget godt her. Den her larmer 99 decibel, og den larmer 102.
og det, som jeg har målt mig til. Ikke, som jeg har taget på deres hjemmeside. Men det var så næsten det samme. Jo. Jeg vil bare sige, at jeg stoler aldrig på sådan noget der. Det er ligesom, hvor langt går den på literen og sådan noget. Det stoler jeg ikke på. Yes. Så at man kan sige, Prestanda, altså der er som larm og virkning, så alt det der, det virker nogenlunde lige andet. Og den her har en lille smart funktion, nemlig at, det ved jeg, det har den sikkert også, det ved jeg bare ikke noget om, men det læste jeg den her. Hvis batteriet er under 2, eller om det er 2 ampere-timer eller mindre, så kører den ikke på fuld kraft. Og det er for at skåne batteriet, for den brænder sådan en batteri af lige et øjeblik. Fordi den skal have rimelig meget kraft, sådan en der. Det ved jeg ikke, hvordan den her har det. Men den har en anden smart feature. Fortalte jeg det med knappen der? Har vi været inde i det? Nej. Nej, okay. Hvis man nu har maskinen til at stå... Vi tager lige det her med batteriet først, inden vi går ind. Det her synes jeg er bedre. Milwaukee's måde at få batteriet fri på, gør, at man får fat i batterier. Men på den her... Der sidder det ikke herude, der sidder her. Så skal man klemme på den, og så mister man jo trækkekraften. Jeg ved godt, det er en petitesse, og det kan også godt være, hvis den bliver lidt mere slidt, at den har lettere ved at gå i der. Ja, det er jo ikke noget problem at få den anden vej. Ja, den anden vej. Jeg synes, den synes jeg, at Milwaukee er bedre, faktisk. Men, når det så er sagt, så har de begge to en sikkerhedsfunktion. Hvis du trækker batteriet ud, og en eller anden grund sætter den der op, til kører, og du knalder batteriet på, bum, så starter den ikke. Det er en sikkerhedsfunktion. Og det er lige sådan på den her. Nu kommer vi til det næste. Det er den knap, den er jeg ikke helt kammerat med. Men den virker lige sådan. Bum med batteriet, hvis den er sat i start, så starter den ikke. For du har gjort sådan. Og så starter den. Meget fed funktion. Knappen, den synes jeg faktisk er bedre på Milwaukee's. Jeg ved godt, at vi er helt nede i små detaljer nu, men nu har jeg jo nu har jeg kastet mig ud i at sammenligne, og så er vi nødt til at sammenligne på en eller anden, for der er ikke nogen forskel på dem i det store hele. Men knappen her, den føles lidt mere, den er lettere at starte. Prøv at se, hvis man trykker den bare frem, sådan, så går den i gang. Men den her kan du ikke bare sådan skubbe fremad. For der er ligesom stop på den. Så nu trykker den frem. Du er nødt til lige at trykke den ned bag. Og så op der. Og så... Og så låser den så derop. Der synes jeg faktisk, det her, den er lettere at starte, den her, end hvad den er. Men den er jo mye smartere. Ja. Men det er jo en ekstrem... Det er jo en sikkerhedsdetalj. At du ikke bare kan få igång den hur lätt som helst. Du måste liksom trykka ner den och sen framåt. Ja, det har du egentlig ret i, det har jeg ikke tænkt på. Det er jättesmart. For du råker ikke bare få på den, jo. Nej, altså det er som kvinden siger her ved siden af. Som kvinder siger. Det er, den her kan man jo bare skubbe frem, og så starter den jo. Og det er jo meget fedt. Men det er jo også noget rod, hvis man får vand på den. Og får den trukket hen over et eller andet. Så går den. Kan det jo ligge nogle grej på bordet. Ja, ja, altså det rækker du så nu over kanten der. Det er jo noget skøj. Det har jeg slet ikke tænkt på. Det har du ikke kunnet med det. Nej, det er du. Den får du ikke til. Nej. Den kan du ikke starte. Så mye bedre. Det er godt, du kan lære mig noget, skal du. Det har jeg slet ikke tænkt på. Det burde jeg egentlig have gjort. Det er lidt flot. Nå, har jeg snakket om det der? Nej. Men har vi ikke gjort det? På den svenske version. I den svenske version har vi snakket om. Det synes jeg simpelthen er for fedt. Prøv lige at se. Det her håndtag, som for øvrigt ikke er særlig behageligt. Det er sådan noget plastik-snot. Det her, det er jo meget bedre. Det er sådan lidt fjederne også og sådan noget. Men det her har en fordel. Mm-hmm. Det skal lige siges, at den her hedder 3930. Var det ikke sådan, den hedder? 3930 hedder den her model. 3931. Den har sådan en håndtag der. Sådan et fjedernet. Mm. Det er jo mere for, at det ikke skal vibrere så meget i hånden. Mm. Hvis man nu bruger det, jeg bruger jo aldrig det der håndtag alligevel, så det kan være lige meget. Men en ting, der er rigtig smart, det er den her. Det er nøglen hertil. Perfekt til dig. Ja, jeg kan jo aldrig finde det der snot. Nej, du hitter aldrig dine værktøj.
Og så sætter man den der. Så trykker man på knappen herop, som var den der go-knap. Og så slipper man på den. Bum, sådan der. Så tænkte jeg, at min walkie, den her, den har ramt lidt efter i dag. Fordi vi skulle indspille den her, fordi man kan ikke finde den, eller kunne ikke finde den. Og det er jo selvfølgelig ikke maskinens fejl. Nej. Men det kunne da være meget fedt, hvis man kunne stoppe den ind et eller andet sted. Man kan jo ikke hænge der, den. Nu kan godt være, der er endnu en plads til den. Fordi så kan man jo finde den. Mm. Det skal så lige siges, at den 31, som jeg snakker om, som har det håndtag, den har ikke den der feature. Så derfor jeg beder om at få den der. Nå. Hvor blev jeg? Så viser det med værktøget, at hvorfor har de ikke gjort det? Ja, ja, det er også noget pjat. Den her, det, så tænkte jeg, det er da sindssygt godt, så slipper man for at slå knorene til plukfisk på den her. På den her, så kan du sætte den her laban på her. Cirka fra den vinkel, det er over til. Mm. Det kan du også på den her. Så tænker jeg, jamen der har de været rigtig smart med Milwaukee. Lige lave sådan en børge. Så kan du køle den dernede i. Og så kan du dreje den hele vejen rundt. Nej, det kan du nemlig ikke. Den er i vejen, den der. Så skal man pille den af, for at kunne få den af. Det er da noget pjat, skat. Det er ikke så godt. Hvorfor har de gjort det sådan? Ja, det kan man undre. De kunne jo lige have lavet en lille halv centimeter mere på den, men nu har absolut skat på øjden her. Ellers er det en rigtig smart idé, det der synes, det er meget federe, det der. End det der. Men det fede med den er, at den ryger lige herind. Bum, kammerat. Så sidder du, hvor du skal. Har vi glemt noget? Lydet. Lyden på den, ja, det har vi glemt. Og vi har en ting til, som vi også har glemt, som irriterer mig lidt. Og det er faktisk det eneste punkt. Nu når du, jeg synes også, det her med knappen, det var vigtigt, men der fik du jo lige serve midt over. men her, den her børge her, det er sådan en, man trykker på, for at justere det der beskyttelsesskjold. Det er Milwaukee's, den er flot lavet. Den her er ikke lige så flot lavet. Den har den samme funktion, men du skal den helt derover. Sådan der, så kan du kylde den rundt. Og så kan du spænde den fast, der hvor du den har. Det der, synes jeg, lidt er noget dallerværk, som min kammerat Sten siger. Men den virker faktisk meget godt, så hvis ikke jeg havde haft den her, så ville jeg aldrig have tænkt på det. Nej. Og det er i hvert fald ikke noget, jeg gider betale 3.000 ekstra for. Nej. For det er sådan set det eneste, der er forskel på dem her. Præstanderen er, altså, kapaciteten i dem er i princippet det samme. Den her er lidt tungere end den, hvilket er jo til skils fordel, synes jeg i hvert fald. Og lyden, ja. Ja, lyden, ja. Den er jo mere stille, den her. Jeg tror, jeg holder den op, fordi jeg har målt med min, den her, som jeg sagde. Og jeg har målt med den samme skive på. Men under tiden, så har jeg nået at skifte den der skive. Så det, man kan ikke rigtig sammenligne det, for det kan godt være, at den ene larmer mere end den anden, det ved jeg ikke. Men vi tænder den. Jeg ved ikke, hvordan det lyder fra din side. Men fra min side, så er skilden, det lyder som, det er betydeligt mere end 2 decibel, 3 decibel. Mm. Jeg synes, den her lyder ligesom, der er sand inde i den. Ja, den lyder ujævnt på noget vis. Men det kan der jo ikke være, for den er jo ny. Ja. Det er mærkeligt. Nå. Jamen, sådan er det. Der er jo ikke så meget at bede for. Garantien, da? Garanti? Ja. Den her har, hvis du går ind og registrerer dig, I hvert fald i Sverige, så har den 3 eller 5 års garanti. Jeg tror, det er 5. Mm. Det kræver så, at du går ind og registrerer dig. Så skal du lige forbi universitetet og tage en doktors eksamen i programmering eller et eller andet. For den side, den er godt nok ringe, mand. Nej, hvor er det dårligt, da. For det, den er så amerikaniseret. Så alting, du laver derinde, det er ligesom amerikansk hele tiden. Og du skal gemme din kvittering i deres app og alt muligt, halløj. Men når du så vel har gjort, Så virker det meget godt, men det tager en evig tid. Den her har du 3 års garanti på. Og that's it. Så det er cirka det samme. Men selvfølgelig, hvis du får 5 år på den, så er det jo 2 år mere, hvis ikke jeg regner forkert. Og ja, dengang tror jeg faktisk, at jeg regner rigtigt. Oh, yeah, yeah. På tal om at regne, lad os lige kigge, om den er. 5.188 kroner. Eller 2.290. Svenske kroner. Svenske kroner, ja. Mm. Tak. Det vil sige, at den her, hvad bliver det?
Det er 3.000 kroner cirka. Mm. Er den her 3.000 kroner bedre end den der? Milwaukee. Hvad sagde jeg? Du så, er den 3.000 kroner mere bedre end den? Ja, så sagde jeg forkert. Undskyld. Ja. Er Milwaukee 3.000 kroner mere værd end den? Hvis vi lige skal rekapitulere, som det så fint hedder. Den knap der, som man løsner på det der skjold, den synes jeg er bedre på den her. Jeg synes også, den knap var bedre. Mm. Men det fik du jo så ødelagt der. Det var så bra samlingen. Ja, men du har fuldstændig ret. Det er bare mig, der ikke har tænkt mig for. Den her kan du sætte klak, klak, klak. Den her kan du kun sætte klak, klak. Mm. Altså så samtidig. Det eneste, jeg kan sige, det her gummi her, jeg ved det ikke. Det er måske en lille smule rarere at holde i, end det der. Nej. For det er gummi, det er ikke plastik. Det troede jeg, det var. Mm. Men det er det ikke. Så der er egentlig, den eneste forskel, det er det der lille håndtag der. Og hvis det står til mig. Og navnet. Og så navnet. Ja, navnet er fedt. Milwaukee, det lyder rigtig fedt. Ja. Skilte, det lyder også meget fedt. Men i min bog, jeg har altid troet, Milwaukee var ligesom det fedeste fede. Og det er det måske også, det ved jeg ikke. Men der er i hvert fald ikke nogen større forskel på de to maskiner. Så jeg vil da nappe sådan en der, hvis jeg skulle have en ny. Nu har jeg så godt nok en masse Milwaukee-batterier, så kan man også lige tænke på, ja. Men det er op til hver en. Som sagt, jeg tjener ikke noget på, at du køber hvilken af de her maskiner, som helst, eller en anden maskine for den del. Så at, gør du det. Og hvis du vil have sådan en her, så har jeg lavet en aftale med HMW Trading over på Jylland, Randers, Vejle, et eller andet sted. Det er Jylland i hvert fald. Og de har 10% rabat på den der maskine, hvis du bruger min rabatkode, som står hernede under filmen i kommentarsfeltet. Og hvis ikke du har lyst til det, så skal du bare lade være. Og så kan du gå og købe den der i stedet for. Det er også en fed maskine. Det er to fede maskiner. Så skal man ind i noget akkuverden, og så noget skal man altså lige tænke sig for, fordi at hvis du først begynder at investere i de her batterier, så vil man jo have den type af maskine, hvor det batteri passer på. Mm. Det fede med dem her faktisk, hvis jeg lige indtænkte det, som jeg bare kom til at tænke på, det er, at det batteri der, det passer også på deres små maskiner, der Milwaukee bruger 12 volt, har de jo et andet batteri. Mm. Men det har de ikke. Og jeg lånte en slagnøgle for Skilux også. De sendte den her, og så sendte de mig en slagnøgle. Og den skal jeg også lave en test af, sammenlignet med Milwaukee's, eftersom jeg har erfaring af den, og også af Ryobi's. Og faktisk også Lidl, som er sand, som jeg også har testet gennem tiderne. Det kan jeg gå ind og kigge på, hvis jeg har lyst til. Nej, det er på min svenske kanal. Det er lige meget. Glem det. Det var alt for det. Der er ikke noget raffel om. De to maskiner, de ligner hinanden til udseende. De har cirka den samme præstander, eller den samme, de kan det samme. Og den ene er billigere end den anden. Der er ikke nogen større forskel på dem, som jeg ser det. Så det var det hele. Ha' det godt så længe. Ses vi snart igen. Nu skal jeg gå ind og kurere min hals igen. Hej hej.